Hej, jeg vil gerne vise jer, hvordan man kan bruge den her automatiske tråder. Og til det, der har vi selvfølgelig lidt sytråd. Det kan være svært at se på kameraet. Men det er her. Ellers er det jo den her, mange de tror man kan hive ud her, det kan man ikke. Det er en knap, der er beregnet til at skubbe på, og når man skubber, så kommer der en lille nål ud herom. Det kan være svært at se. Den her nede. Tak, kat. Den her nede, den kan vippes ud. Og den er også beregnet til at tråde med. Eller nogle vil måske gå så vidt at sige, at man kan bruge den til at samle ting op med. Men det er reelt set en lille krog, der sidder herude, der er beregnet til at tråde en sytråd. Eller ved større nåle, der kan du have flere lag sytråd på. Jeg prøver lige at tage en lille tråd. Altså, undskyld, en nål, hvis jeg lige kan få en ud. Der. Det er da en halvkraftig nål. Ja, men skal. For at tråde den her, der sætter man så nålen på der. Den kan faktisk hænge der selv, som I kan se. Nu er det lidt svært, jeg gør det lidt på hovedet. Men så tager man sin tråd og lægger ind over krogen, som I kan se. Så er både krog og tråd på. Sådan der. Så er den trådet. Og det var uden de store problemer, og jeg sidder forkert i forhold til at bruge nålen. Så det gik jo meget nemt. Så er der en anden måde, det er jo at ved at klemme den her sammen, så kommer krogen jo ud der. Så kan man jo hænge sin nål på her, hvis man synes. Og når nålen så hænger der, så kan man jo egentlig gentage succesen fra før med at hænge sin tråd over. Prøver vi lige. Sådan der. Det er ikke så nemt. Så. Og ja, det skal så lige siges, at jeg bruger hverken nål eller tråd til daglig. Men samme princip som i bunden. Den metode, jeg foretrækker, fordi jeg er sådan lidt inkompetent, når det kommer til at sætte nål på tråd, eller tråd på nål. Det er oppe i toppen heroppe, der er 2 huller. Det hul, der er tættest på yderkanten, det er det, vi gerne vil bruge. Og der kan man så tage nålen med hulsiden og vende den nedad her, og sætte den derned. Og så kan man klemme sammen. Så skulle nålen gerne hænge der i, og man kan ikke rigtig trække den ud. Nu kan man så tage sin tråd og hænge over krogen. Og så bare slippe. Fordi så hiver den tråden igennem ind til øjet. Og så er tråden også på. Og det var jo meget nemt. Og det var sådan, jeg formentlig vil gøre, fordi det kan jeg næsten gøre enhændigt. Eller bare med en hånd. Tak fordi I kigger med.